Øh, Før jeg var i Erhvervsstyrelsen, har jeg arbejdet i de private i økonomistyringsfunktioner rundt omkring. Jeg kommer til at give en status på implementeringen af ny bogføringslov, og hvis jeg lige kan få kontrol her. Jeg kommer til lige at forklare lidt om, hvordan vi definerer forskellen på et standard og et specialudviklet bogføringssystem. Vi kommer også til at forholde os til nogle af de her krav, der er i den bekendtgørelse, der har været i høring, til altså det, vi kalder kravbekendtgørelsen for specialudviklede bogføringssystemer. Men for lige at forstå, så forklarer jeg også lidt forarbejdet. Og så går vi lidt i kontekst på hvordan kravene afviger til det, vi kalder digitalt standard bogføringssystemer. Så runder jeg lidt af omkring de her nye, vi kalder det standarder til bogføringsloven, netop den her offentlige standardfil SAFT, og så lidt omkring standardkontoplanen, og til sidst så snakker vi lidt datoer og så videre. Først og fremmest har vi jo tilbage i januar-februar, der udkom en bekendtgørelse, blev offentliggjort for det, der hedder digitalt standard bogføringssystem. Der stilles nogle krav til en enkelt leverandør, der udbyder et program, som varetager nogle specifikke funktioner. Når vi snakker om digitalt standard bogføringssystemer, jamen så definerer vi det som noget, der bliver markedsført eller solgt under ensartede vilkår, altså hvor abonnements- eller licensvilkårene er generelle for alle, og hvor der i øvrigt også markedsføres til en ubestemt kreds. Og definitionen på en ubestemt kreds, det kan være, der kommer lidt spørgsmål til det, og går vi helt ned i detaljen, så skal jeg nok have en jurist på i sidste ende. Men hvad hedder det? Det med at markedsføre sig til autoophugger eller tandlæger, det er ikke en ubestemt kreds. Det er bare lige for at eksemplificere, hvor vi er henne. En ubestemt kreds, det er sådan et bredere snit, og hvis vi går ned i det, der hedder specialudviklede eller individuelt tilpassede systemer, jamen så snakker vi altså om et system, der er udviklet eller tilpasset med henblik på én konkret virksomhed. Og hvor prisen fastsættes efter forhandling med den pågældende virksomhed, eventuelt for eksempel ved timeforbrug. Så er du jo ret hurtigt ude af hvad kan man sige, det faste prisskema. Og når vi så snakker det, vi populært kalder legacy-systemer for eksempel, så hører det også ned i den her lomme, der hedder specialudviklede og individuelt tilpassede systemer. Og det, hvad kan man sige, en af de sådan principielle overgange, der er her, det er for et digitalt standard bogføringssystem. Der er det altså virksomheden, der tilbyder det her program eller produkt, der indestår for og har ansvaret for, at de her funktioner er der, og de i øvrigt også lever op til loven. Hvorimod, når vi går over til det, der hedder specialudviklede eller individuelt tilpassede systemer, jamen så er det virksomheden selv, der indestår for det samme. Inden vi lige kommer til kravene og kigger lidt på, hvordan de ser ud i forhold til standardsystemerne, så vil jeg lige forklare, hvordan vi har arbejdet med at skulle udforme de her krav. Som sagt, med afsæt i kravene for digitale standardbogføringssystemer, så har vi gået i gang med at kigge på, hvordan kan man række de krav ned over markedet for specialudviklede systemer, og efterfølgende foretage en analyse og eventuelt tilpasse. Og der har vi ønsket at segmentere markedet, men vi har også følt os lidt på tynd is, så derfor så har vi allieret os, det gjorde vi, med en arbejdsgruppe nedsat under det, der hedder Implementeringsforum. Og i den arbejdsgruppe, der indgik Dansk Industri, Dansk Erhverv, Finans Danmark og FSR, SME Danmark, og i øvrigt også Skattestyrelsen inviteret vi indenfor her, som i hvert fald erhvervsorganisationerne, de kom med nogle af deres medlemmer, som fik mulighed for at give os noget input til hvordan det vil se ud for dem, hvis man trak de her krav
fra standard bogføringssystemer ned over de her enkelte virksomheder. Så vi har altså lænet os kraftigt op af andres vurderinger også, og fået dem til at bidrage med at lave sådan en markedsafdækning, og prøve at pege på, hvad er dokumentationsbehovet for virksomheder for eksempel, og hvordan vurderer man den her erhvervsøkonomiske konsekvens, når man indfører de her specifikke funktionskrav. Det er jo sådan noget, hvor man er nødt til at proppe ting i kasser, og det er derfor, vi har ønsket at segmentere også det her lidt diverse marked, hvis jeg tør at sige det. Og det vil altså sige, at både erhvervsorganisationerne og deres medlemmer har bidraget til at udforme de funktionskrav, der nu ligger i udkastet til bekendtgørelsen for ikke-registrerede bogføringssystemer. I samme proces har vi benyttet, der har Erhvervsstyrelsen hentet PwC ind til at foretage en analyse, som altså har været delt og diskuteret den her arbejdsgruppe. Og der kan vi prøve at se, hvordan PwC har arbejdet med en segmentering af det her marked, som mange af jer, forventer jeg i hvert fald, kender rigtig godt til. Og det er jo det her med at prøve at sige, jamen der er specialudviklede regnskabssystemer, der er udlandske systemer, der er kombinerede bogføringssystemer, altså en kombination af forskellige applikationer, tredjepartsapplikationer for eksempel. Der er det, vi kalder legacy bogføringssystemer, og så det, vi kalder open source bogføringssystemer. Det har ligesom været den her systemsegmentering, som vi allerede fra starten af ønskede os at kigge på. Dertil havde Erhvervsstyrelsen peget på også at forsøge at kigge på virksomhedernes regnskabsklasse som en segmentering, altså en dimension oveni. Noget af det, som arbejdet med erhvervsorganisationerne medførte, det var, at vi fik en tredje dimension på i forhold til at segmentere, som handlede om brancher. Og ud fra sådan en systemteknisk tankegang, så kan det være lidt svært at få øje på, hvordan gør man det? Altså findes der et system, der kun kan anvendes af tandlæger? Jamen det gør der faktisk, men giver det mening i sådan en segmentering? Det er ganske svært at arbejde med, men det gav os alligevel noget viden, fordi vi også var nødt til at bruge det til vores konsekvensvurderinger i forhold til de forskellige brancher. Alt det her arbejde, som har været meget komplekst, og som jo så medførte, at vi sendte en kravbekendtgørelse i offentlig høring den 9. august. Sådan meget i grove træk, resultatet af det, jamen det var, at man kan sige, de her følgende listede krav til det område, vi kalder automatisering, for det var inden for automatisering, at de største problemer lå. Der valgte vi simpelthen at justere i kravene fra digitale standardbogføringssystemer og sige, det her med at understøtte en offentlig standardkontoplan og de her nye momskoder, som Skat har bygget ind sammen med os i standardkontoplanen, det stiller vi ikke længere som systemkrav. Der er ikke nogen obligatorisk krav til virksomheder om at bruge det offentlige standardkontoplan. Men der er faktisk et krav til, at digitale standardbogføringssystemer skal have bygget den her kontoplan ind på en eller anden måde. Enten ved direkte at tilbyde den til deres kunder, eller ved mapping. Det gav altså ikke mening, at vi stillede samme funktionskrav til special- eller ikke-registrerede systemer, hvis en virksomhed, som jo i øvrigt har frit valg i forhold til standardkontoplan, skulle blive bedt om at bygge en offentlig standardkontoplan ind i deres system, de ikke skulle anvende for eksempel. Det vil ikke være hensigtsmæssigt. Også det samme lidt med bogføringsguide eller konteringsvejledning. Det er også et krav, og det er selvfølgelig noget af det her, der sådan lægger op til at prøve at notche standardbogføringssystemer med at forsøge at lave noget automatisering. En bogføringsguide må nemlig gerne være AI-baseret og guidende på den måde. Det er altså heller ikke et krav, der er lige nu til ikke-registrerede systemer. Der antager man, at den enkelte virksomhed, der bruger det system, de har fået udviklet til sig, eller har benyttet det gennem længere tid, hvis det for eksempel er et legacy-system, jamen behovet er der simpelthen ikke for at skulle lave sin egen bogføringsguide og føre det ind i systemet. For det er et funktionskrav til systemet. Kravet om at kunne importere en standardfil fra andre bogføringssystemer, det er den her SAFT-fil, som vi vender lidt tilbage til. SAFT er først og fremmest fulgt med bogføringsloven som en del af at skulle understøtte dataportabilitetsfunktionalitet. Det vil jeg sige, det er ikke noget, som den gør særlig godt endnu.
og desuden altså dataportabilitet, det er jo sådan noget, der kan være med til at forhindre vendor-login, for eksempel, at man som virksomhed gerne vil tage sine data med over et andet bogføringssystem. Når der er tale om et specialudviklet system, så giver det jo heller ikke mening, at andre virksomheder skal kunne trække deres data ind i det. Så det er også et krav, som kunne potentielt give mange omkostninger, der frafaldes her. Så er der det her med at understøtte indberetning af årsregnskab digitalt, altså med CSV-filer eller til XBL til Erhvervsstyrelsen. Det er der heller ikke noget krav om. Og det samme med at understøtte indberetning af moms via Skattestyrelsens moms-API. Det er også et frafaldende funktionskrav til ikke-registrerede systemer. Og de sidste to hører også lidt sammen. Det er nemlig også sådan, at i bogføringslovens kravbekendtgørelse for digitale bogføringssystemer, der stilles der faktisk et funktionskrav, hvor at udbyderen skal sende en besked til deres kunder og spørge, kunne du ikke godt tænke dig at blive tilmeldt Nemhandelsregistret? Og dermed altså også kunne sende og særligt modtage e-fakturer gennem Nemhandelsregistret. Det er jo det er jo nudging, fordi der er i dag ikke mulighed for at tillade, at den danske regering kan gå ud og træffe beslutning om, at e-fakturer skal være obligatorisk mellem virksomheder. Men vi vil så gerne derhen. Nu går jeg lidt ned i lovtekst, men det er bare lige for at eksemplificere noget af det, der er juridisk, teknisk, men også meget vigtigt for jer. Fordi noget af det, vi drøftede længe med vores kære arbejdsgruppe, og i øvrigt også med nogle af de virksomheder, vi havde bragt i spil, jamen det var behovet for at definere og dermed også afgrænse, hvad er bogføringssystemet. Fordi bogføringssystemet skal ses som, i hvert fald fra Erhvervsstyrelsens synspunkt, og fra lovtekstens synspunkt, som en række af funktioner. Og dermed så kan det godt blive lidt svært at sige, når der ikke er en udbyder, der har produktet, og sige, hvor er det system så henne? Men det er det, der er vigtigt at forstå, at vi taler om et bogføringssystem, men det består jo i forbindelse heraf af mange underapplikationer, og dermed også undersystemer. Og det er det, vi forsøger her med afgrænsning, og i øvrigt også det næste sted, vi skriver, at det kun vedrører anvendelse på funktioner, der vedrører virksomhedens bogføring og automatisering heraf, og som derved er et digitalt bogføringssystem efter bogføringsloven. Og så er det, gik lidt stærkt, og så er det for eksempel det her med integrationer til andre systemer hos en virksomhed, hvor vi også forsøger at skrive os ud her af, at der skal ikke stilles krav til, at de forskellige applikationer, tredjepartsmoduler osv. nødvendigvis skal være integreret med hinanden. Så længe de eksisterer i virksomhedens systemlandskab, så anser vi det som værende et bogføringssystem hos virksomheden. Vi er med andre ord ligeglade med, ikke helt, men i hvert fald ret langt af vejen, ikke interesseret i at vide, om hvilken leverandør ligger alle funktionerne hos, for eksempel. Det er det ikke et krav om. Men selvom at man har bygget sit system op, sit bogføringssystem, sit ERP-system op af forskellige moduler og tredjepartsløsninger, så er der et generelt krav til sikkerhed. Det kan vi ikke undgå, det kan vi ikke gå ned på og lempe på. Dog så går vi fra at sige, at der ikke længere er krav om daglig inkrementel sikkerhedskopi, som er et krav, der for eksempel bliver stillet over for digitale standard bogføringssystemer i cloud-løsninger. Det er altså ikke et krav til virksomhederne, de skal sørge for, men de skal sørge for, at der automatisk bliver taget en ugentlig sikkerhedskopi af alle bogførte transaktioner og bilag. Og det er her, det bliver måske også teknisk vigtigt, fordi at hvis bilagene ligger i 10 forskellige systemer, jamen så er det her krav altså stillet for alle 10 forskellige systemer, der opbevarer bilag. Vi fastholder kravet til, at man kan kunne sende og modtage e-fakturering i sit system. Hvordan kan man så efterleve det? Jamen, vi kommer tilbage og vejleder om mange forskellige muligheder her, men grundlæggende så skal der bare være mulighed fra virksomhedens hold til at kunne sende og modtage e-fakturer. Hvis I husker på det her med integrationskravet, at der ikke opretholdes krav om, at systemerne skal kunne tale sammen digitalt osv. Altså
Det er jo også en vigtig detalje her. Har man adgang til at kunne sende og modtage e-fakturer i et eller andet område i virksomheden, så behøver det ikke nødvendigvis at tale sammen med selve bogføringssystemet. Er det en fordel, at det gør det? Ja, selvfølgelig, men det er ikke et krav. Der er krav om, at man skal understøtte bankafstemninger, men ikke at, at det nødvendigvis skal være i et system. Og der er mange, der misforstår det her virksomheder, men det skal I være opmærksom på. At de tror, bankafstemning, når vi stiller det som krav, så foregår det inde der, hvor man sidder med sit finansbogholderi, og hvor man har sin kontoplan og sin hovedbog osv. Og det er altså ikke det, der er kravet. Du kan for så vidt have en funktionsunderstøttelse af din bank til bankafstemningen. Du skal kunne se differencerne i forhold til din bogføring. Det er sådan set bare det. De systemer må ikke understøtte, at man kan slette. Altså, og det vil sige, kan brugeren sidde og ændre tilbage til at slette noget selv, altså en almindelig bruger, en bogholder, så lever man ikke op til kravene. Men kan man gå om bag ved systemet og slette databasen? Det er ikke det, funktionskravet handler om. Det kan man ikke undgå. Men systemet må bare ikke have en funktion, der gør det muligt. Det her, det er jo det, der definitivt er med til at gøre Excel-bogholderi ulovligt for de virksomheder, der er omfattet af bogføringsloven. Men det handler ikke om, at man skal løse en umulig opgave, der hedder, at der ikke er nogen, der må slette databaser, for eksempel. Det er vist stadig en fysisk lov, at det ikke kan undgås helt. Der stilles krav om, at man kan som virksomheden skal i hvert fald kunne generere en SAFT-fil. Lige nu så er kravene til standarden i SAFT, i den danske SAFT, meget, meget lav. Man skal kunne udfylde, jeg tror det er 11 eller 16 felter eller sådan lignende, som man i princippet kan udfylde i hånden, altså i Excel. Men nu springer jeg lidt videre til det, fordi myndighederne arbejder videre med SAFT, og i øvrigt også med den offentlige standardkontoplan. Og der er nogle hensigter og nogle ambitioner med den her standard også. Så det er vigtigt for mig at lige tage det med. Lige i dag og måske det næste års tid, så er SAFT standardkrav meget nemt at opfylde for virksomheder. Men lad være at gå i stå på det her område, fordi vi arbejder med use cases omkring automatisering af årsrapportering, automatisering af skatteregnskabsindberetning, hvor man for eksempel udvider standardkontoplanen og bygger det ind i SAFT, osv. Så følg med på det her område. Det er bare mit budskab. Vi kan jo allerede i dag modtage SAFT i det, der hedder regnskab basis. Så hvis virksomhedens system understøtter at kunne udlæse de data, der er defineret for regnskab basis, så kan man også bruge SAFT her. Så er vi ved tidsplanen, og vi trækker den stille og roligt, den gule her fremad. Lige nu så sidder vi og arbejder med den her bekendtgørelse. Den har været i høring, altså kravbekendtgørelsen for specialudviklede systemer. I har kunnet se den i den offentlige høring siden 9. august, og jeg forventer fortsat ikke, at vi kommer til at se ændringer i den. Den har været igennem høringsproces, som sagt, og er sendt videre til EU-sager, så den ligger på ministerens bord. 1. januar, der bliver der offentliggjort en fortegnelse på Erhvervsstyrelsens side over de her digitale standardbogføringssystemer. Og de virksomheder, der har tænkt sig at benytte et digitalt standardbogføringssystem, de kan faktisk allerede 1. juli, der bliver krav stillet for de virksomheder, de skal benytte det fra deres kommende regnskabsårs start. Så har man et forskudt regnskabsår, der starter efter 1. juli, men inden 2025, jamen så træder reglerne om, at virksomheder skal bogføre digitalt, og et digitalt standardbogføringssystem, det træder sig i kraft i 2024. For virksomheder, der bruger specialudviklede systemer, der træder reglerne først i kraft 1. januar 2025 fra virksomhedens start af årsregnskab. Sådan kort sagt, langt de fleste virksomheder, de vil blive ramt 1. januar 2025. Selvom de bruger standard bogføringssystemer eller specialudviklede systemer, så ligger de der sådan statistisk. Så. Og som sagt, udstedelsen af den her bekendtgørelse, som vi sidder og arbejder med nu her, den forventer vi kommer i løbet af november.
Vi havde håbet, den kom start november. Det jeg hører, det er, at den kommer nok midt november, som det er lige nu. Og det handler simpelthen om, at politikerne også skal holde efterårsferie. Ja, vi har en masse kommunikationstiltag. Vi har allerede i dag en masse vejledning liggende. Vi begynder at lægge noget over i virksomhedsguiden til virksomhederne selv. Og der kommer til at være en del arbejde med at lægge vejledning ind på hele det her område, jeg har talt om i dag. Altså vejledninger til virksomheder, der bruger specialudviklede systemer. Det skal I være velkommen til at følge med i også. Derfor så viser jeg lige linket til den side, vi har bygget hos Erhvervsstyrelsen, der hedder Bogføringslov. Og det er her, man i høj grad vil kunne finde alt fra miniguides og tidsplaner til temmelig detaljeret teknisk dokumentation. Så meget gerne bogmærk den, hvis det har interesse. Og ellers er I selvfølgelig også velkommen til at skrive til os på digitalbogføring@erst.dk. Vi har meget, meget travlt i øjeblikket. Vi har en anmeldelsesfrist den 31. oktober for de her digitale standardbogføringssystemer. Men vi skal nok lægge os i scenen og forsøge at svare jer så hurtigt som muligt. Det var alt for mig. Altid også. Jamen, Ja, go ahead, Henrik. Perfekt, Kim. Jamen, så vil jeg hoppe over og dele det næste slide. Så giv mig lige 2 sekunder her. Så jeg håber, I kan se hele mit slide nu, ellers må du endelig sige til, Kim. Så det vi skal kigge på nu, det er jo i virkeligheden, hvordan vi så hurtigt og nemt kan komme til at leve op til nogle af. I virkeligheden så fortalte Kåre ikke så meget om kravene, mere om dem, der var pillet ud. Men det vi har gjort i compliance-guiden, det er i virkeligheden, at vi har taget alle de krav, der nu er tilbage, og så har vi simpelthen sammenholdt de krav i en guide direkte op imod de enkelte versioner af bogføringssystemerne. Og det har vi gjort op imod 45 versioner af bogføringssystemer i IC5, XAL, NAV. Så det I kan her efter oplægget, som tager cirka 20 minutter, jamen der vil I simpelthen være udstyret med et værktøj, så I effektivt kan vejlede jeres kunder i, hvordan de kan komme til at opfylde de her krav for specielt tilpassede systemer, og i virkeligheden også, hvordan kunderne med en indsats på under 4 timer kan komme i mål med at blive compliant for de virksomheder, som ønsker at blive i sådan et bogføringssystem. Og så bare lige en lille disclaimer. Så hos DigiSense laver vi altså også løsninger til Business Central Cloud, men det her webinar, det har sådan fokus på de specielt tilpassede systemer. Så det er ikke en reklame for specielt tilpassede systemer, men udelukkende en vejledning i, hvordan I kan bruge værktøjet, eller kan bruge også til at hjælpe de kunder, der ønsker compliance. Ja, så bare lige kort omkring DigiSense. Så vi har erfaring med digitalisering af ERP helt tilbage fra 2009. Hvor vi blev født i forbindelse med Nemhandelsreformen, og var faktisk den første privat virksomhed i Danmark til at få de her endnummer. Og så sker der jo det, at da vi begynder at modtage elektroniske fakturer, så finder vi lynhurtigt ud af, at det her med at begynde at modtage en elektronisk faktura, som så alligevel skulle printes ud for at blive skrevet under og blive godkendt et andet sted og blive distribueret rundt til noget godkendelse, det gav ikke så meget mening, at man skulle se at printe den ud og scanne den ind igen. Så vi gør ret hurtigt det, at vi får speciale i digitale godkendelsesflows. Og det gør vi i en årrække fra 2009 og hen omkring til 2020. Jamen der er vi ude i noget, der ligner omkring 500 virksomheder, og det er typisk virksomheder, som har brugt XAL, C5 og Navision og fundet ud af, hvordan er det, man har behov for at kunne håndtere elektroniske fakturer eller at bruge et digitalt godkendelsesflow. Selvfølgelig vil man også kunne håndtere PDF-filer osv., men vi har hele tiden haft fokus på det her med e-fakturen som det foretrukne. Og det vi kan se, hvor det begynder at eksplodere lidt, jamen det er selvfølgelig fordi, at Kåre og Erhvervsstyrelsen de begynder at varsle med en ny bogføringslov, og vi kan se, at virksomhederne begynder at være rigtig, rigtig klar til at begynde at modtage de her elektroniske fakturer. Så udbredelsen af e-fakturer, den vokser temmelig kraftigt, og det gør behovet for det her med digitale godkendelsesflows selvfølgelig også. Ja, så har det været en fordel for os, at vi har haft det her med e-fakturer som default. I forbindelse med den her bogføringslov, så får vi også rigtig mange virksomheder, som begynder at spørge ind til, jamen nu har vi jo været foran og kunne begynde at modtage elektroniske fakturer lang tid før, at det var et krav. Skal vi nu så til at skifte bogføringssystem?
Og det bliver vi simpelthen nødt til at komme ud og sige, jamen nu laver vi noget rådgivning, som gør, at man lynhurtigt kan gennemskue, om hvad der skal til, for at man kan blive inden for de krav. Det har vi gjort i nogle år, og har haft sat nogle programmører af i nogle år i virkeligheden til at bygge på forkant. Så det er dejligt, at Erhvervsstyrelsen endelig er kommet helt på plads med, hvor det er, at reglerne de ender ud. Fordi der er ingen tvivl om, at vi har faktisk også bygget nogle ting, som så er blevet pillet ud igen, men som måske bliver implementeret senere. Så vi står ret meget klar nu til også at kan introducere en lovpakke til de af jeres kunder, der måtte have lyst til det. Og fordi vi ikke er et konsulenthus, jamen, så kan vi faktisk også tillade os at tilbyde det bredt ud via konsulenthusene, altså via ERP-forhandlerne, fordi at man ikke behøver at se os som konkurrent, men tværtimod som en hjælper. Vi har altså ikke Microsoft-licenser, som vi udbyder herfra. Ja. Så bare lige kort omkring den her lovpakke. Så det, der jo i virkeligheden er formålet, det er, at I som ERP-konsulenter eller kunden i virkeligheden også, kan undgå sådan et unødvendigt tidspres, der måske kunne komme, hvis det er sådan, at Erhvervsstyrelsens timing ikke passer lige præcis med virksomhedens eller med jeres. Og der kan man sige, at heldigvis, der har Erhvervsstyrelsen jo anerkendt, og det kommer jo ud af de her analyser, at det ikke nødvendigvis er alle, det vil være rigtigt for at skifte lige nu. Det er også derfor, at man ligesom har lavet en anden vej, hvor man kan sige, men det er da klart, at rigtig mange skal over i et standardsystem, og det skal de fleste helt sikkert. Men her nu er det måske rart, at der ikke kun er en vej, at Erhvervsstyrelsen også sørger for, at der er en anden vej. Og så vil jeg sige, at det kan kunderne oftest godt selv gennemskue, hvad der er den rigtige vej for dem lige nu. Men ellers så har jeg lige et par tip her, til hvad det typisk er for nogle virksomheder, I formentlig ser, men vi også ser, der ønsker at blive et specielt tilpasset system lidt længere. Og det er jo dem, hvor I har været ude og hjælpe dem igennem rigtig mange år. Altså det er lidt mere modne virksomheder, hvor man kan sige, at man har været ude at snitte og gøre nogle ting, som gør, at bogføringssystemet passer til lige præcis den her virksomhed. Og som simpelthen ikke kan se sig ud af, at nu skal vi til at have lavet alle de tilpasninger og puttet over i et standardsystem. Så det er nogle af dem, som vi ser. Så ser vi også noget, hvor at timingen ikke nødvendigvis passer helt vildt godt. Jeg havde i forgårs en virksomhed, en gartnervirksomhed, der siger til mig, jamen Henrik, jeg har fået et tilbud på at skal over i en Business Central. Det koster mig på 100.000 kroner, men jeg ved inden for en 5-årig periode, der skal min virksomhed enten sælges eller fusioneres til en anden virksomhed. Så derfor gav det simpelthen ikke mening for dem, at det var lige nu at diskutere og opgradere deres system. Det vidste de godt, at de penge vil de aldrig nogensinde få tilbage. Så kan der være lidt omkring nogle ressourcer. Måske har man vanvittigt travlt lige nu. Det oplever I jo også ude ved kunderne. Hvis de er vanvittigt travlt, så er det nok ikke så nemt at få lov til at komme og lave de helt store forandringer. Det kan også være, at man slet ikke har noget at lave, så man også er lidt bekymret for at skal til ud og investere. Og der får vi altså en mulighed for ligesom at ændre den deadline, som der er sat af Erhvervsstyrelsen. Og så ved vi selvfølgelig også godt, at der er rigtig mange, der nyder godt af billige licensforhold lige nu. Og måske har set en finde i at blive lidt længere til forskel fra at skal over på noget, der er mere brugerbaseret. Så det er nogle af de typiske argumenter, vi ser ud fra virksomhederne, der kan gøre, at I måske kan spotte ret hurtigt og nemt, hvem er det kunne være relevant for, og ligesom at putte sådan en compliance-pakke på. Og ellers så har vi sådan en tommelfingerregel, der siger, jamen hvis det er sådan, at den her virksomhed synes, at det lyder vanvittigt dyrt, at få en compliance-pakke på koster 10.000 kroner i opstart for, at I og vi går ud og lægger den på, og en licens på 1.000 kroner om måneden, det lyder rigtig meget, jamen så er det jo nok en af de virksomheder, som bør blive implementeret i et standardsystem i stedet for. Omvendt vil der også være virksomheder, som misser med øjnene og tænker, hold da op, det er jo godt nok billigt og en dejlig udvej, den tager jeg. Jamen så vil det nok også typisk være virksomheder, hvor det vil give mening at lægge sådan en compliance-pakke på i stedet for. Også altså blive i sit specielt tilpasset system. Så det er en god tommelfingerregel. Og så skal jeg sige, at der er altså rigtig mange, der gerne vil lege til fat med jeres kunder derude lige nu. Vi ser en del nye systemer, der kommer ind lige i øjeblikket, hvor I ikke nødvendigvis er forhandler eller konsulent på, og det er altså, jeg ser sådan noget som Keep Balance, Monitor, Uniconta, og så er der nok også en del, der er med her i dag, som anvender Uniconta.
Og så er der faktisk også andre interessenter, der begynder at melde sig på markedet. Og der ser jeg mere og mere, at de store revisionshus også begynder at udbyde sig som konsulentforretning eller udbyder nogle af de her ting her. Så der er ret meget, der giver mening i forhold til, at man lige skal være ops på, at man knytter kunden tæt til sig. Og det betyder selvfølgelig, med hvis du lægger sådan en pakke på, at så kan du altså beholde den her kunde, eller knytte den tættere til dig, indtil de er klar til at skifte, eller indtil du måske har bedre tid. Det var nok alt for meget snak. Vi skal ned i værktøjet, og så skal jeg præsentere det for jer. Og det er altså bare, det er skræddersyet til, at I kan rådgive de her C5, XAL og NAV, BC on-prem, til hvordan man kan blive compliant uden at skifte systemet. I skulle gerne kunne stå klar med sådan en dokumentation på under 2 minutter, og der står I altså med en komplet pakke med alle lovpligtige moduler, priser, dokumentation, og så lægger jeg faktisk også noget godkendelsesflow på, men det kommer jeg lige ind på. Og så vil jeg også lige komme ind på noget omkring den her compliance-fælde, der ligger derude, og så vender jeg lige tilbage til omkring noget med noget kickback-aftale. Kim, fik jeg delt hele min skærm, så man kan se med på min hjemmeside nu? Ja. Godt. Jeg synes, det var en super introduktion, du lavede, Henrik. Tak for det, Kim. Jeg er gået ind på digisense.dk/lovpakken, og det man kan herinde, det er, at I kan simpelthen vælge bare at bruge den som guide. Så man går ned, og så finder man kundens bogføringssystem. Der er rigtig mange, der har sådan en C5 2012, så vil man kunne se, hvordan sådan en compliance-pakke ser ud der. Er man i tvivl omkring, hvad det er for en version, kunden har, så kan man også sige ukendt version, og så vil man ligesom tage laveste fællesnævner. Men jeg synes i dag, fordi vi har så mange NAV-konsulenter, så tager vi sådan en NAV 2009 R2, som vi også oplever, der ligger rigtig mange af derude. Når man kommer derned, jamen så vil man kunne se, hvordan ser sådan en løsning ud, når der er lagt en compliance-pakke ind i sådan en NAV 2009 R2. Og for lige at dykke lidt mere ned i materien, jamen så får man nu et komplet overblik over, hvor er det, der er nogle krav i bogføringsloven, der ikke er understøttet af standardversionen af NAV 2009 R2. Og der ligger lige præcis, som Kåre siger, noget omkring noget sikkerhedskopi. Og det, der ligger her under sikkerhedskopi, som vi beskriver, det er altså ikke, at kunden skal til at ud og gøre alt muligt andet, eller I skal lave alt muligt andet for kunden. Nej, det vi sikrer, det er, at der bliver lavet en præcis sikkerhedskopi til alt det, som Kåre har lyst til at kunne se op i Erhvervsstyrelsen. Så lad kunden blive ved med at gøre lige præcis, som kunden gør, eller som I gør med kunden i dag. Men der vil der ligge en præcis kopi af lige præcis det, som Erhvervsstyrelsen har behov for, hvis man bliver udtaget til kontrol. Så ligger der noget omkring noget OIO, UBL, noget nationalt og noget lidt mere internationalt, hvor man både kan sende, man kan modtage, og man kan i virkeligheden også transportere, og det er direkte inden for bogføringssystemet i det her tilfælde her. Ja, så ved jeg godt, at der er faktisk nogle af systemerne, som godt kan danne en OIO, UBL direkte i sig, det kunne være en C5'er, men her er det altså også i forhold til at kunne transportere tingene. Så der ligger lidt mere lige omkring kravene, når vi dykker ned i dybden af kravene, som man kan se beskrevet herinde, og hvordan det bliver løst. Kåre var inde på noget omkring deling af data. Så deling af data og det her SAFT, og der skal jeg lige huske at rose jer også, Kåre, fordi at jeg ved, at vi har været med inde på workshops og været med i nogle af de her analyser her, og her kan jeg se, at det er noget af det, som vi har arbejdet rigtig meget for, at det nok ikke giver mening, at man skulle kunne dele data ind i et ældre bogføringssystem, men det her, at man kan dele data ud, og det her med den her SAFT-C-fil, der er vi altså rigtig, rigtig langt fremme, og der ligger vi også væsentligt over det, som er minimumskravet, som Kåre beskriver, fordi vi jo godt ved, hvad ambitionsniveauet er. Ambitionsniveauet er jo lige præcis, at man kan lave noget mere automatiseret erhvervsrapportering, så det sørger vi for også er en del af pakken. Og så ligger der noget omkring det her med bankafstemning, som måske har noget anvendelse i bogføringssystemet i dag, men ikke nødvendigvis alt det, som man skal kunne, og derfor vil den ligge i de udvalgte bogføringssystemer eller versioner, som man nu vælger, hvis der er behov for, at den er der. Kåre fortæller også, at når man ikke vælger en, som jeg håber Peter fortæller lige om lidt, en Business Central Cloud, men hvis man vælger et specielt tilpasset system, så er det jo i virkeligheden virksomheden, så ikke Microsofts ansvar
at man lever op til kravene. Så derfor er det uhyre vigtigt, at man får lavet noget ordentlig dokumentation. En del af de bogføringssystemer, der gerne vil være et forhåndsregistreret system, de bruger faktisk nogle af de samme moduler fra os af. Så derfor er vi ret godt inde i, hvad der skal til, for at man bliver et forhåndsregistreret bogføringssystem. Og med udgangspunkt i præcis det samme materiale, kan vi altså også lave den her dokumentation til de virksomheder, der ønsker at blive i et specielt tilpasset system. Det er også derfor, vi laver en komplet pakke. Det er for at sikre, at man overholder alle kravene, også når kravene efterhånden begynder at ændre sig. Og at man har den her dokumentation, når Kåre kommer og banker på og siger, I er udtaget til kontrol, nu skal I dokumentere noget. Så ved vi fra egen krop, at det giver rigtig god mening at få godkendelsesflow med, så den er altså puttet med i pakken. Jeg kommer lidt tilbage til det senere. Og så er der lidt omkring nogle anvendelseskrav, som er baseret på lige præcis funktionaliteten i den enkelte version af bogføringssystemet. Hvordan bør man så også bruge det? Så vil man kunne specielt tilpasse sit tilbud hernede. Det kunne være, at man havde nogle flere regnskaber i ERP eller et eller andet. Og det, I har mulighed for her, det er simpelthen at sende det direkte til jer selv, så vil I have en komplet dokumentation på, hvad er det, kunden har behov for at få løst. Hvis I gerne vil have os til at løse det, så svarer man bare ja tak, så lægger vi sådan en pakke på. Og der skal man forvente, at kunden investerer cirka 4 timer, når vi gør det sammen med jer. Jeg kommer lidt ind på, hvordan I i virkeligheden kan gøre det hurtigt og nemt i samarbejde med os. Ja, så talte jeg lidt omkring den her compliance-fælde. Det vi skal være opmærksom på omkring compliance-fælden, og den findes der rigtig mange af derude, som særligt jer nærkonsulenter kender jo formentlig en masse systemer, som igennem en årrække har været gode til ligesom at dataløfte en pdf-fil og sende den rundt i noget godkendelsesflow, og det kan også være andre moduler. Men det der er rigtig mange tredjepartsmoduler, der gør, det er, at de udtaler sig måske om, at så er man compliant med bogføringsloven. Men husk nu bare lige på, at de udtaler sig kun lige omkring den ene del, som de ligesom har af funktion. Og det, der er vigtigt her, for at være sikker på at stå compliant som specielt tilpasset system, det er altså, at man har inkluderet hele pakken, inklusiv dokumentationen, som er nødvendig for, at man er compliant. Så det håber jeg, at det giver stof til eftertanke for ellers, og det ved vi, fordi vi taler med rigtig mange virksomheder derude, der kommer til at stå med hårdt i postkassen, hvis de tror, at de er compliant, fordi de løfter nogle af kravene, og særligt det her omkring datadeling og SAFT ligger ikke i særlig mange systemer som noget standard, så vær opmærksom på det. Jeg vil lige hoppe tilbage. Jeg vil gerne hoppe tilbage og lige fortælle omkring, at jeg har allerede fortalt det her, hvordan vi på egen krop oplevede det her, når man begynder at modtage elektroniske fakturer. Men så giver det rigtig god mening, at man bliver nødt til at have et digitalt godkendelsesflow. Og det er altså ikke et lovkrav, men i praksis, der bliver det en nødvendighed. Så derfor vil det være en helt naturlig del at lige at putte med i compliance-pakken. Så den er allerede inkluderet i de priser, man ser. Og så er det jo ikke sådan, at vi synes, at man skal blive i sådan et bogføringssystem, et specielt tilpasset system i al evighed. Så det vi ligesom gør, og det der ligesom er vores idé i det her, det er selvfølgelig også at forkæle de her virksomheder rigtig meget med det digitale godkendelsesflow, som vi har lavet. Så hvis man har lyst til at beholde det, når man går videre i for eksempel en Business Central Cloud, at man så gør det. Så det er selvfølgelig, altså i virkeligheden skal man jo bare flytte pegepinden, når man går op i en BC Cloud. Så derfor så koster det ikke noget, hvis man skal videre. Til gengæld bliver det faktisk en del billigere, fordi at så piller man jo det ud af compliance-pakken, fordi det har Peter fra Microsoft jo allerede sørget for, at en hel del af de funktioner op i en BC Cloud, at de er understøttet. Så nøjes man med at betale for et godkendelsesflow. Ja. Og så er der mulighed for en partneraftale. Det kommer jeg lige lidt mere ind på. I forhold til det her med godkendelsesflow, så er det altså lidt en ny virkelighed, som vi kigger på. Det her med, at vi har bygget med fokus på e-fakturer, det kommer også lidt til gavn, og det er også derfor, at vi sådan lidt med stolthed i stemmen fik en gazelle i sidste uge, og det er på grund af den her udbredelse af e-fakturer. Og hvis vi kigger tilbage til 2021, så når vi lader sådan et digitalt godkendelsesflow på, så var det faktisk helt op til 7, eller det var i gennemsnit 87% af bilagene, der begyndte at komme som e-fakturer, når man har lagt en digiflow på. Og det her med e-fakturer,
Det åbner altså for masser af nye og mere smidige muligheder. Det er meget, meget nemmere at koble sådan et system på, fordi man ikke skal bruge sådan et komplekst system, hvor man skal bruge skabeloner og lave en hel masse opsætning. Måske også mere, fordi man kan være ret sikker på sine data, når det kommer som e-faktura. Så de her lidt mere komplekse systemer, de kan altså i takt med, at markedet udvider sig, og man også går lidt ned i markedet, fordi der er mange flere virksomheder, fordi at Core han kommer med krav omkring, at man skulle kunne håndtere e-faktura, og det er så udbredt, så er der mange flere virksomheder, der får behov for et digitalt godkendelsesflow, end vi har været vant til. Ja, og så kan man sige, at det, at vi kan klipse sådan et på 4 timer, det gør altså, at det er så udbredt nu, at der allerede er 1800 virksomheder derude, der har valgt at gøre det. Og bare lige for at sige, at nu siger jeg det meget simpelt, og at det er meget simpelt. Selvfølgelig kan man også håndtere PDF og AI-scanninger, men e-faktura er altså langt størstedelen. Når vi kommer over at håndtere e-faktura, så kan man håndtere sådan noget som automatisk distribution. Vi kan lave noget omkring noget web approval, noget arkiv, lidt mere avanceret godkendelsesflow. Købsorderhåndtering, avanceret order match, og så sidst, men ikke mindst, så noget som ubegrænset antal brugere, tænker jeg i virkeligheden også, når man klipser det ovenpå, så bliver det ret interessant, så man får så dokumenteret et godkendelsesflow som overhovedet muligt. Ja, markedet bliver større til at få det med i kassen. Det vokser helt vildt lige nu, så derfor vil vi selvfølgelig gerne tilbyde jer at komme med på vognen for det her. Sådan en partneraftale, som vi udbyder, den indeholder i virkeligheden både noget omkring compliance-pakken og noget, når I går videre i sådan en Business Central for eksempel. Så hvis I har en virksomhed, som kunne have fordel af at blive i det her bogføringssystem, jamen så vil vi gerne dele en opstartsomkostning eller investering mere. Så vi laver altså sådan et kickback på 5.000 kroner til de virksomheder, hvis I har en partneraftale med os, når de skal i gang med det her. Og når vi hjælper hinanden med at få virksomheden over i noget forhåndsregistreret, så sørger vi også for, at der er noget kickback på selve licensen. Og så tænker jeg i virkeligheden, at noget af det allervigtigste, det er jo, at I sikres det her tilhørsforhold til kunden, fordi vi altså ikke kommer som konkurrent og udbyder nogle licenser. Selve processen. Hvis I har nogle virksomheder, hvor det her det kunne være relevant, så får I simpelthen bare et link, hvor I kan booke en demo direkte ned i vores kalender. Og hvis de så siger, ja tak, det kunne vi godt tænke os, jamen så får I en objektpakke fra os, som man skal læse ind. Og er vi over i noget BC Cloud, jamen så fungerer det nok endnu mere automatisk, men det ved I langt mere om, end jeg gør. Et godkendelsesflow, når vi går over i de her forhåndsregistrerede systemer, jamen så koster det 500 kroner. Det er inklusive alle de der funktionaliteter, som vi kiggede på med indkøbsorder, order match, eller hvad pokker det nu kunne være, ubegrænset brugere osv., og man kan få lidt til. En engangsomkostning for at komme i gang på 5.000, inklusive undervisning og det hele. Husk på, at vi hjælper jer i virkeligheden, eller vi kan tage hele håndteringen, og det koster ikke noget, hvis man går videre. For sådan en compliance-pakke, så har vi jo allerede lagt pakken på. Der er også kickback, hvis du allerede har flyttet nogle kunder til en BC, og du kunne tænke dig det. Så i virkeligheden er målgruppen jo virksomheder, som synes, de skulle have noget compliance, udskyde deadline, og så er det virksomheder, altså alle virksomheder, der begynder at modtage e-fakturer, og dem kommer der rigtig mange af. Der er ingen tvivl om, at det er jo det, Erhvervsstyrelsen kæmper for. Og det, at det, jeg ved godt, at Kors siger, at det ikke bliver et lovkrav at anvende det, men det bliver et lovkrav at kunne det, så giver det altså rigtig god mening. Og nu, jeg havde et arrangement med revisorerne i går, hvor at man kan sige, at det er det, de maser på for. Selvfølgelig skal man have elektronisk udvekslet fakturer, hvis muligheden overhovedet er der. Så der vil være rigtig mange nye kunder i markedet for jer i forhold til godkendelsesflow og håndtering af elektroniske fakturer. Så kunne det være nogen, der skulle spare på nogle eksisterende moduler, fordi hele pakken ligger allerede i compliance-pakken, hvis det er compliance. Og så kunne det også godt være, og det oplever vi hos en del konsulenter, at der er nogen, der tidligere har sagt nej til at få et godkendelsesflow puttet på, simpelthen fordi at prisen måske var for høj, eller det var for komplekst. Og her kan man se, at kunden er altså i mål på, at kunden skal bruge 4 timer, så er man i mål med en compliance-pakke
og man er i mål med at opsætte sådan et godkendelsesflow til at kunne håndtere tingene i praksis. Ja. En kort opsummering. Sådan en lovpakke der, den kan I få. Der er alt, hvad der overhovedet skal til, eller jeres kunde kan få det, for at man bliver compliant. Der går en informationskampagne ud lige om lidt. Den er ret voldsom. Så det, der kommer til at ske, det er, at virksomhederne kommer selvfølgelig til at kende det her til muligheden for at blive i sit eksisterende system. Mit bud vil være, at det kunne være endnu finere, at de hørte det fra jer, end de hørte det fra os. Så har I behov for, eller har I lyst til nogle af de materialer, jamen så er det noget, man får sammen med sådan en partnerpakke. Igen, så markedet det ændrer sig altså, det kommer til at ændre sig radikalt med de her nye krav. Ja. Skulle jeg have lyst til sådan en partneraftale eller demo af de her godkendelsesflow eller compliance-pakken, så skal I bare tage fat på mig. Det lød ret meget som noget reklame her til sidst, det kan jeg godt huske. Jeg synes, at det vi i virkeligheden også skal huske på, det er, hvis I er i tvivl omkring, hvordan skal den her kunde blive compliant, jamen så gå ind på DigiSense-lovpakken, og så kig på den der compliance guide der. Den giver jer altså den perfekte opskrift til at se, hvad er det kunden har behov for. Man behøver det i virkeligheden ikke at bruge os. Så hvis der er sådan, kunden har mod på at gå ud og plukke en masse forskellige systemer, og så få lavet en masse få lavet dokumentation for de enkelte funktioner rundt omkring, og sat dem ned og sørge for, at dokumentationen er lavet ordentligt, jamen så vil det jo også være en mulighed. Så kommer vi egentlig bare med opskriften på, hvad der skal til. Vi har bare ligesom, tænker jeg, har gjort det nemt, fordi at vi kan gøre det på tværs af alle ERP-konsulenter, fordi vi ikke selv udbyder licenser til bogføringssystemerne, altså Business Central og så videre. Det var vist ordene fra mig. Så tror jeg kunne godt tænke mig i virkeligheden at være en af de første, der kommer ud med et spørgsmål, og det bliver så til Peter. Peter, jeg kunne godt tænke mig at høre lidt omkring, hvor langt I virkeligheden er, om I har fået ansøgt i forhold til at komme i mål med at blive forhåndsregistreret på Business Central Clouden. Ja, vi har forhåndsregistreret. Og hvor langt det så er i processen, det ved Kåre nok i virkeligheden mere om end mig. Men vi har forhåndsregistreret det, og det er jo selvfølgelig klart, der vil sandsynligvis komme nogle justeringer. Men vi forventer da, eller jeg håber da, kan man sige, at det ender som registreret system. Men det kan vi jo ikke sige noget om før 1. januar i virkeligheden. Men BC Cloud er inde i processen nu. Og der er faktisk, og det smider jeg lige i chatten, der er faktisk det her launch event, der kører i øjeblikket omkring den nyeste version. Der har ham, der hedder Alexander Totovic for os en gennemgang af kravene i forhold til, hvad for noget funktionalitet smider vi ind i systemet. Så der kan man gå ind og se mere detaljeret, hvad er det, der kommer i den nye version, og hvad er der allerede i forhold til nogle af kravene. Og det deler du her, Peter, eller hvad? Om lidt? Er et link til webinar eller til en anden opfølging? Ja. Okay, super. Nå, men lad os åbne op for nogle spørgsmål. Der har været et spørgsmål i chatten fra John, og Kåre har allerede besvaret det. Jeg ved ikke, om du lige vil skimme det, Henrik, og se, om du har noget tillægs. Eller jeg kan lige læse det op. Der står her, jeg opfattede på Kåre, at krav om datadeling og SAFT ikke gælder specialudviklede systemer, men Henrik har det med i sin compliance-pakke. Så skriver Kåre, kære John, digitale standards bogføringssystemer skal kunne danne og importere SAFT-filer. Ikke registrerede bogføringssystemer skal kunne danne SAFT, men ikke importere SAFT. Så der er en forskel på import og kreering, eller hvad vi nu kalder det. Dannelse, det hedder det nok ikke. Ja, i virkeligheden eksport, fordi et specielt tilpasset system skal kunne eksportere filerne. Der, hvor det ikke rigtig giver mening, det er jo, at der vil nok ikke være særlig mange, der tager et bogføringssystem, lad os sige en Business Central Cloud, og gerne vil eksportere ned i en NAV 09 R2.
Så derfor vil det simpelthen ikke give mening, at man skulle til at lave den der integration på den side også. Men det vil give rigtig god mening, at man i virkeligheden siger, jamen fra NAV 09 R2, når den er compliant for at være specialtilpasset system, men så skal den egentlig også kunne eksportere dataene på en nem måde. Så man vil stadigvæk skulle kunne tage dataene ud med SAFT. Ja. Yes. Og Kåre, der er et spørgsmål fra Mette fra Dynateam. Mens du lige besvarer det tror jeg, du kan gøre sådan super hurtigt og elegant, så kan jeg lige stille et spørgsmål, som kommer fra Claus. Der står, compliance-pakken, kan den også danne dokumenterne af PayPal og så den der forkortelse, som jeg UIOBL. Ja, tak. Eller er det kun transport? Ja, den sørger for, at man også kan danne den, så den kan både danne den og transportere. Så alt, hvad der ligger inde omkring UIOBL og PebbleBiz, det sørger vi for at være compliant. Hvis man tager den compliance-pakke på, så skal man ikke tænke på noget som helst andet. Så det er korrekt. I øvrigt kan jeg også indskyde, at hvis I sidder derude med nogle virksomheder, som anvender Erhvervsstyrelsens nemhandel-referenceklient i dag, så har vi også lavet en opgradering til den, som kommer til at understøtte det nye e-delivery. Så der ligger inde på digisens.dk/nemhandel, der ligger i virkeligheden en helt ny pakke, hvor man kan opgradere med. Så skulle vi have haft Thomas med alligevel ned fra nemhandel. Det er fint, Henrik. Ja. Kåre, er det dig, der har sat tommel op på den der, eller nej, det er det ikke. Der er et spørgsmål, der hedder, hvis der er tilretninger i en BC Cloud, er det så stadig et standardcertificeret system? Godt spørgsmål. Meget bredt. Det kommer lidt an på, hvad der er tale om. Men for at gøre det så præcis, som jeg kan, det er vigtigt at forholde sig til, hvordan lovene er udformet. Og den flyver meget ofte hen over de her to begreber, bilag og transaktioner. Og det er sådan set også det, jeg prøvede at sige i forhold til, hvordan Erhvervsstyrelsen definerer et bogføringssystem. Fordi er det de tilrettelser, som du taler om med det, har jeg jo ingen chance for at vide, hvad der er tale om her. Men det, jeg kan fortælle dig, det er, og det er jo bare en generel vejledning her, hvis de tilrettelser varetager centrale funktioner til et bogføringssystem efter Erhvervsstyrelsens definition, det vil sige varetager transaktioner, funktionalitet omkring transaktionerne, altså bogføringstransaktionerne, eller bilagene dertil, ja, så er du faktisk ude af et standardsystem. Så er du ikke længere i det, vi kalder et digitalt standardsystem, så har du som virksomhed valgt at benytte et specialtilrettet løsning, altså et ikke-registreret bogføringssystem. Ja, tak for det, Kåre. Og Mette, hvis du har lyst til at gøre spørgsmålet bredere, så kan du bare sende det til mig, så skal jeg nok sørge for at følge op på det. Jeg ved, du har min e-mail. Yep. Så er der nogen, der har lyst til at stille et spørgsmål via lyd eller via mikrofon, så er I også velkomne til det. Ellers så lad os se, nu sker der lidt mere her. Mette skriver, betyder det så, at de kunder, der bruger for eksempel Continia til bilag, ikke bliver certificeret? Du sidder og nikker, Henrik. Har du lyst til at starte, eller hvad? Ja, men jeg kan jo bakke op omkring det, som Kåre han siger, at det er jo ikke, altså, det er jo bogføringssystemet, der skal certificeres, det er ikke selve kunden. Men hvis man går ind og tager noget af det, der er en standardfunktionalitet i et bogføringssystem, og lægger noget andet på, så vil man være ude i det, der hedder et specialtilpasset system. Men bruger man et tredjepartsmodul til noget rundt om bogføringssystemet, så vil det ikke være et specialtilpasset system. Jeg ved ikke, om du vil komme det nærmere, Kåre, eller? Jo, nu slog jeg lige lyden til, fordi
at jeg tænker, at det her det er noget, der er meget relevant for de fleste af vores kunder, når vi snakker BC Cloud-kunderne. De fleste BC Cloud-kunder har en eller anden lille bitte tilretning. Nogle har selvfølgelig mere end andre, men de fleste har en eller anden lille tilretning, som jeg tænker ikke har nogen betydning i forhold til bogføringsloven. Men jeg vil sige, 95% af alle vores kunder kører Continia-produkter på i forhold til for eksempel Document Capture og Expense, som man bruger i forhold til bilagshåndteringen. Det vil sige leverandørfakturer og rejseafregningsbilag. Og det vil sige, det er et tillægsprodukt, som vi lægger oven på BC. Og så er det, du siger, at så er det et specielt tilpasset system. Go ahead, Kåre. Nu kan og må jeg ikke udtale mig om, hvad der er anbefalelsesværdigt eller noget i den retning. Så jeg kan kun udtale mig på det principielle og lovfortolkningen her. Men bare for at forstå konteksten her, der er et krav til virksomheder om, at de skal opbevare deres bogføringstransaktioner og deres bilag, som i øvrigt afgrænses også til ikke at være alle bilag, men er også defineret af Erhvervsstyrelsen, hvilke bilag der er tale om, at det skal opbevares i bogføringssystemet. Så hvis man som virksomhed vælger at opbevare sine transaktioner eller bilag i et system, der ikke er registreret, så bruger man et specielt udviklet system. Men når du nu siger, at man opbevarer, så har man jo mulighed for at opbevare sine bilag enten i BC'en, eller man har mulighed for at opbevare det på en eller anden Azure Blob Storage hos Microsoft. Og det var det, der var pointen, at hvis du som virksomhed sørger for at have opbevaret dine transaktioner og bilag i et registreret, altså et digitalt standardbogføringssystem, og det er det, jeg ikke vil udtale mig om, det er, hvordan det så gøres, og hvordan I hjælper virksomheden, og så videre. Det er jo der, at kreativiteten jo helst blomster, men så længe virksomheden sørger for, at sine bilag og transaktioner ligger i for eksempel Business Central, så har virksomheden ret til at sige, at de bruger et digitalt standardbogføringssystem, og dermed også ansvarsfritaget for selv at skulle dokumentere. Men hvis de ikke vælger det, og det er der jo også forekomster af, fordi de synes, det er bedre for dem at have bilagene liggende i noget, der ikke er registreret hos Erhvervsstyrelsen, så bruger de et specielt tilpasset system. Men man kan sige, når vi nu snakker, nu ved jeg godt, nu bliver jeg nok lidt irriterende, men når vi snakker BC Cloud, så snakker vi jo også, at mange har noget storage ved siden af i forhold, for eksempel Azure Blob Storage, hvor man har måske sin bilag eller nogle andre ting liggende. Og det siger du så, at det er i princippet ikke okay. Jo, det er okay, så er det bare en specielt tilpasset løsning. Hvis ikke bilagene ligger andre steder, så vil jeg sige, så skal du skynde dig som virksomhed og forholde dig til, nu er vi lidt ude i fremtiden her, fordi reglerne er jo så sådan set ikke trådt i kraft endnu. Men ja, så vil jeg som virksomhed, så vil jeg anbefale virksomheden at gå ind og kigge på, om der, hvor man så opbevarer sin bilag eller sine transaktioner, om det lever op til Erhvervsstyrelsens krav. Men Kåre, må jeg bare lige supplere her, fordi at nu når der bliver talt bilag, så det der er tale om i forhold til bilag, du spurgte også ind til expense, og der kan jeg sige i forhold til expense eller udlægshåndtering, så det her med digital opbevaring af kvitteringer, de er faktisk taget ud. Så det vil sige, at det er egentlig udelukkende fakturer og kreditnotaer, hvor der både er en modtager og en afsender på. Så får du en kvittering ned fra tankstationen eller et andet sted fra udlandet, så er der sådan set ikke et krav om, at de skal digitalt opbevares. Så bare lige for lige at parkere den der med expense, den del af bilagene er faktisk ikke så nødvendigt at tale om lige nu, fordi at de er undtaget af de her krav. Og det er andre bilag jo så i virkeligheden også i forhold til at skulle opbevares digitalt. Altså det eneste, vi taler om her, det er kreditnotaer og det er leverandørfakturer. Ja, men det er også det, jeg snakker om. Godt. Selvfølgelig er der stadigvæk rejseafregningsbilag, dem har vi ligesom lukket ude. Men jeg tænker, at Peter, det kunne måske være en idé, at du tog den tilbage i jeres bagland i forhold til Azure Blob Storage. Altså, om det er noget, der er en del af en BC Cloud-certificering, eller hvordan og hvorledes?
at det vil det ikke være, hvis det ikke er en del af BC-indsatsen. Nej, okay. Fordi vi kan ikke sidde, eller der er jo krav til os om, at vi også gemmer transaktionerne. Ja. Så selvfølgelig vi kunne udleveres til myndighederne, hvis de kræver det. Ja. Og der kan vi jo ikke, der har vi ikke nogen mulighed for at vide, hvor folk eventuelt smider alt muligt. Nej. Så derfor vil jeg sige, der er jeg meget, fuldstændig enig med Kåre, hvis de biler ligger uden for ERP-systemet, så bliver der, vi kan for eksempel ikke garantere, at vi så har et sporbarhed eller en backup af det. Ja. Jamen, tak. Altså det man kan sige, det bliver så forholdsvis nemt for dig at lave dokumentation på det, fordi at du har udgangspunkt i et forhåndsregistreret system, så det eneste du egentlig har behov for at dokumentere, det er jo lige præcis det, der ligger udenfor. Så dokumentationen vil blive noget nemmere, end hvis du tager et helt selvbygget system, kan man sige. Husk på, at det her relaterer sig til, det er jo der, hvor der ligger krav i bogføringsloven, så du skal lige ned og nørkle lidt i, hvor er det lige præcis, du laver nogle tilpasninger eller nogle ændringer med tredjepartsmoduler, som laver ændringer i de funktionskrav, som der ligger til et forhåndsregistreret system. Så der bliver du nok nødt til lige at tage din leverandør med på råd. Og er du ved at svare på Henriks spørgsmål? Eller ja, jeg kan se, at du læser det. Jeg sidder faktisk og skriver her. Jeg vil gerne gentage det. Jeg giver dig også et link til vores overblik over tidshorisonten her, tidsplanen for indrulningen. Men vi har to virksomheder. Den ene har tænkt sig at benytte et digitalt standardbogføringssystem, og den anden har tænkt sig at bruge et ikke-registreret, altså et specialtilpasset bogføringssystem, eller lægsystem for eksempel. For den virksomhed, der benytter et digitalt standardbogføringssystem, der skal de forholde sig til, at det træder i kraft 1.7.2024. Men reglerne er lidt mere specifikke, fordi det træder først i kraft for virksomheden fra deres regnskabsårs start efter den 1. juli 2024. Hvornår det så er, ja, det kan vi jo kun gætte på. Men hvis det er kort tid efter, eller hvis det er den 1.7.2024, at årsregnskabet for den virksomhed starter, så skal de begynde at anvende det digitale standardbogføringssystem. Det er de forpligtet til fra 1.7.2024, men altså tidligst. Typisk, for det statistikken viser, så har langt de fleste danske virksomheder regnskabsstart fra januar. Og det vil sige, langt de fleste virksomheder, der benytter digitale standardbogføringssystemer, de begynder også først at skal anvende det efter loven i hvert fald 1. januar 2025. Ja. Tilsvarende for specialtilpassede systemer, altså virksomheder, der bruger ikke registrerede bogføringssystemer, jamen der træder reglerne først i kraft 1. januar 2025. Så der er så lige et halvt år mere, og dernæst så er vi jo tilbage til samme metodik, at hvis en virksomhed har årsregnskab efter 1. januar 2025, jamen så er det jo først der, virksomheden er forpligtet til at bruge et digitalt, ikke-registreret bogføringssystem. Eller hvad? Ja. Dortelog, jeg ved i hvert fald, at Dortelog er på noget Nykøbing, og så der er en, der ikke er muted her. Ja. Noget med Vordingborg og noget. Søren, jeg er indover. Jeg tror, du skal lige mute dig selv. Nej, prøv at høre lidt. Dortem. Jeg prøver at se, om jeg kan finde noget at mute dig. Det tror jeg også godt, jeg kan. Sådan, så er vi... Han lød som en flink mand. Hvad hedder det? Ja. Vi er jo gået langt over tid, og der er 15, der er smuttet i forhold til, da vi var flest på kaldet. Det vil sige, der er stadig 84 på. Det synes jeg er ret fint. Jeg har reserveret, det tror jeg, vi alle fire har den næste halve time. Så vi kan godt fortsætte, hvis der er nogen, der... hvis der er flere spørgsmål, og nogen, der har lyst til at åbne mikrofonen og få en snak eller stille et spørgsmål. Altså man kan i hvert fald sige, noget af det, som vi går ud og tilbyder, fordi vi jo allerede har lavet dokumentationen i forhold til det her med en tredjeparts-app, hvor man knytter bilagshåndtering til uden for præcis den samme dokumentation, og den er noget mere simpel, når det er over i en Business Central Cloud. Den kan vi jo tilbyde over i altså hvis man skal have et bilagshåndteringssystem knyttet på over i en BC Cloud, så er det jo nærmest et standardsystem, men med en lille tilpasning på.
Så dokumentationen er noget mere simpelt for os at lave derovre, og det er altså også noget, vi kan tilbyde med. Og så kunne man jo overveje, hvis man havde en af vores løsninger på et af systemerne, og så kigge det lidt i skoene i forhold til, hvis man også havde andre systemer. Ja. Der var et spørgsmål omkring, at hvis en tilpasning bliver downloadet via vores app source, at så er det vel ikke et specielt tilpasset system. Og det er jo en vurdering, I som partner skal lave i forhold til, hvad gør den her app, I downloader? Ændrer den noget, der gør, at I lige pludselig ikke at systemet ikke er et standardsystem mere? Det kan vi ikke se, når vi downloader det på App Source. Men man vil få en advarsel om, at man skal være opmærksom på, at når man installerer den her app, så skal man tage stilling til, om man stadigvæk befinder sig i et standardsystem. Hvor kom det spørgsmål fra, Peter? Jeg har bare ikke lige opdaget det. Det ligger her, når Contina lægges på via markedspladsen og lægges oven på BC Cloud, er den vel ikke specielt tilpasset. Men det okay. Det ligger på markedspladsen er ikke ensbetydende med, at alt, hvad du laver og downloader, ikke kan medføre, at du lige pludselig ikke har et standardsystem mere. Det var godt, du lige fandt. Jeg havde oversigten. Tak. Og vi er ved at svare på dit spørgsmål, Hans Christian. Og nu svarer jeg lige på det her, mens jeg alligevel har åbnet munden. Vi skal lige redigere lidt til, og det vil sige, at optagelsen bliver delt seneste ugen efter efterårsferien. Der er lige noget efterårsferie næste uge, så ikke lige når det i dag og i morgen, så bliver det ugen efter. Og vi har talt om at dele slidesene i morgen, så det vil vi prøve at gøre. Men optagelsen, der kan det godt være, at vi lige skal have skåret. Jeg tror, vi sad 5 af os og små hyggesnakkede lidt i starten. Det skal vi lige have skåret fra, inden vi deler. Så ja, det er, jeg håber, det er ok. Og så står der i øvrigt Hans Ole og ikke Hans Christian, tror jeg. Jeg skulle have brugt de briller alligevel. Hans Ole, beklager. Og Camilla har svaret imens. Jeg har også lige smidt min e-mailadresse inde et eller andet sted i chatten, så hvis der er nogen, der kommer i tanke om et spørgsmål, de gerne vil stille efterfølgende, så bare skriv til mig. Der er en, der vinker. Det betyder nok, at vedkommende er ved at smutte. Og det er fint. Hvad er vi tilbage? 63. Skal vi ikke prøve at runde det af her? Medmindre der er nogen, der har lyst til at åbne mikrofonen og stille et spørgsmål. Så tusind tak, Kåre, for at bruge tid på det her sammen med os. Tak til dig, Henrik. Jeg synes, at din salgstale, den var faktisk rimelig elegant. Jeg følte ikke, at du oversolgte noget som helst. Jeg opfatter det, du gør, som hjælp til selvhjælp. Og jeg er sgu ret imponeret. Jeg tror virkelig, at folk kan få rigtig meget glæde af at gå ind og kigge på de forskellige ting, I har inde på hjemmesiden, og kigge på, hvordan de kan opgradere, og hvordan de kan sikre, at deres kunder er compliant. Så fantastisk arbejde, I har lavet der, synes jeg. Og tak til dig, Peter, for at være med. Vi ses snart. Ja. Og så tusind tak til alle jer andre, der har deltaget, og have en rigtig god dag. Tak. Hej. Hej.